Halløj, jeg hedder Bedstefar, og det der, det er Bent. Han er her ikke lige nu. Det er mig, Bent. Ja, okay, der kom han ned fra... Yo, homie! Okay, jeg ved ikke, hvorfor han er så skør, men han hedder Bent. Yo, homie! Eller, hvad var det nu, jeg hed? Jeg kan ikke huske. Du hed Benson. Okay, vi siger, jeg hed Benson. Men der er sket noget forfærdeligt på klubben Havstrupgård 2012. 2000? Den, hvad hedder det? 11.5.2012. Igen. 2012. Igen. Og igen. Nå. Det er altså den 11. Nej, hold nu kæft. Nå, men det er den 10. i 6. Okay, 10.6. Men i hvert fald, så der skete det. Der er en, som hedder Markus, som der har taget stolen under mig, der har spillet computer, så jeg faldt ned på røven med bare numse. Der er lige nogle rigtig dumme piger lige der, ikke? Jeg kigger. Nå, men Bens kæreste. ret mig lige kameraet. Det er hans kæreste. Kameraet, det er nemt til at holde pause, da jeg filmede. Men ja, de er meget irriterende. Han pause med vilje. Nej, jeg vidste ikke, at man kunne pause din fucking nok, Bent. Bentner. Nå, det der med den bare, det var også bare lidt for sjov, ikke? Det skete i virkeligheden. Det skete ikke rigtigt. Og lyver næsten altid. men stolen den har under mig. Ham der Markus, der gjorde det. En som der hedder, hvad er det nu? Markus. En som der hedder Dallas, eller faktisk Daniel. Han kom bare og tævede ham totalt meget med blod og det var ret sejt, ikke? Og I skal se noget her. Jeg vil have kigge. Ikke for små børn. Hvad sker der nu? Ingenting. Jeg tror bare, verden må være. Er det ikke sejt? Det er sådan, ikke? Jo, jeg ved det. Jeg kan også det her. Vi giver ham ikke lige en hånd. Jeg ved det godt. Jeg er rigtig så. Der står en kæmpe bedstefar derude. Ja!